Hallo. Hallo. Hvad? Klokken er 12, og du skal op nu. Klokken er 12. Ja, Om dagen eller om morgenen. Kom nu. Kom nu. Du skal lige se noget. Hvad? Prøv at se her. Jeg kan trylle. Kan du se den ballon? Ja. Prøv at se her. Er du klar? Ja. Prøv at puste. Eller prøv at sætte dine fingre her. Eller det kan jeg nok ikke se. Men så prøv at kigge på ballonen. Hallo. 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 Hallo, vågn op. Vågn op. Hvad synes du om det? Ej, hvor sejt. Men nu skal du også prøve at se et nyt trylletrik. Prøv at se her. Det her, det er en ballon, ikke også, Victor? Victor, prøv at se. Det er en ballon, det her. Den er ægte. Ja, jeg selv rører. Og så prøv at se. Ja, den er ægte, folkens. Og så prøv at se her. Det her, det er varmt. Au. Prøv at gøre sådan her. Og så prøv at se her, den her, den kan ikke springe. Den kan virkelig ikke springe, den her ballon. Den er virkelig holdbar. Nej, ikke. Prøv at se. Prøv at se. Prøv at se. Vent, det er nu fup. Ja, det er bare fodbold. Og det der trylletrik, det var bare... Nej, jeg tænder lige lyset. Det var for sjov. Det var en prank. Det var en prank. Men jeg så ikke for sjov. Det var en prank. Nej, jeg vækkede ham sgu. Og prøv at se, det er en snor, det her. Det er en snor, jeg har bundet på ballonen. Yes. Så det er jo fint nok. Det var en prank for helvede. Se. Hvis I kan se snoren. Det kan I nok. Prøv at se snoren. Prøv at se den. Den fører hele vejen over til ballonen. Godt lidt sygt. Nå, det var bare en prank. Vi ses, folkens. Vi ses. Vi ses. Vi kan sige, vi ses. Ses.